Velkommen til dem af jer, der kan huske sidste år i vintertid. Der testkørte jeg Yamaha FS1 i sne, og det gik ikke godt. Jeg har fundet ud af, at hovedårsagen til det har nok været, at den er alt for lidt hestekraft. Jeg har fundet et hjulstrukken køretøj frem, som har 100 gange flere heste. Så nu får vi se. Du kan de køre i sne. Vi starter lige igen, for det har noget at gøre med, at der er skide koldt. Hestekræfter alene, der gør det. Nu kan de også meget vanskelige og ikke ret gode til at køre sne. Tak fordi I så med.